Hvad så, alle sammen? Så er der tid til noget GTA Highlights. Jeg håber, I kan lide det. Det finder jeg i hvert fald ud af, når der er videoen, når den kommer ud. Hej, så længe. Hej allesammen, det var så den highlight. Jeg håber, I kan lide den. Ses i den næste video. Hej.